jeg mig imens modebrillen, for nu skal det nemlig handle om mode igen. Og som de fleste ved, så har vi jo altså rigtig mange smukke kvinder i det her land. Kenny Alexander har lige indfanget en, men vi har jo selvfølgelig også smukke kvinder som René Toft Simonsen og Helena Christensen. Men i øjeblikket, der har vi faktisk også en rigtig smuk, lækker, ung mand. Og han er ikke bare smuk, ung og lækker, han er faktisk også en af verdens hotteste og bedst betalte topmodeller. Ham har vi fulgt de sidste par dage. Fulgt ham i går blandt andet til modeopvisning på Statens Museum for Kunst. Han hedder Mathias Lauritsen. They were all asking themselves the same question. What is behind that curtain? Jeg er lige ankommet her til Bruns Bazaar-showet på Statens Museum for Kunst. Så jeg først lige får lagt lidt make-up, og så efterfølgende så går jeg ud fra, at jeg skal have lavet noget hår, og så stikker jeg formodentlig først lige op og får prøvet tøjet og ser det hele. Nu er vi til det umiddelbart gangprøve. Vi lige høre efter. Vi prøver lige en gang, okay? Mathias ser enormt godt ud, men det er ikke kun noget med at se godt ud, vel? Fordi det er også, altså, for eksempel den største pige, den største fyr, er ikke nødvendigvis den, der ser bedst ud. Det er noget andet, det er noget med at pludselig kunne foran kameraet. Og Mathias, han kan man sige, ser jo enormt godt ud, og så kan han bare, ikke? Så han er meget, meget speciel, vil jeg sige. Jeg arbejder med mange. Mathias er helt ekstremt, og jeg ved ikke, hvem der egentlig er bedre end Mathias. Jeg vil helt klart mene, at han er nummer 1 i verden, ikke? Han er helt klart i klasse for sig. Nu står vi her lige inden showstart, og jeg har fået min garderobe præsenteret her. Jeg har 3 outfits. Altså det første er jo stille og roligt, det hopper man i og står og venter, men de næste par stykker skal jo gerne gå lidt chip. Så der er motorvej frem og tilbage her. Til shows er det ret nødvendigt at have en påklæderske, men til dagligt, der kunne jeg ikke drømme om det. Det ville være fuldstændig forfærdeligt at skulle have en, der stod klar hver gang man tog trøjen af. Så hyggeligt. Han er ufattelig fotogen, og han ser forskellig ud på alle billeder. Altså hvis du kigger på hans kampagne for Kenzo, for Gucci og for Lacoste osv. Hvis du kigger i hans bog, så kan du godt tro, det var 10 forskellige modeller, ikke? Og han har altså et eller andet ufattelig fotogen, som er en meget, meget sjælden ting, ikke? Og faktisk har han ligget på nummer 1 på models.com i 2 år nu, hvilket er helt utroligt, at en dansk model har været verdens største så længe, ikke? Vi har overhovedet ikke haft noget, der minder om det, og der har heller aldrig været nogen piger, der har været i nærheden af at være nummer 1. Ej, de der piger jo, de går simpelthen så langsomt op på mig. Og masser til. Han er meget rolig, han er sådan meget beskeden, og meget sådan, han er ikke sådan en partyfyr, han er heller ikke sådan en med næsen i sky, han er en skide god dreng. Det vil sige, at det har også noget, der har været meget vigtigt for hans karriere, at han er enormt sympatisk og skide sød, og alle folk. Der er nogle modeller oppe i den klasse, som godt kan være sådan lidt, her kommer jeg-agtig, ikke? Og det er han overhovedet ikke. Han er skidesød. Så showet blev en lille smule forsinket, men alt i alt tror jeg, har været her 2,5 timer, og effektiv arbejdstid. Det har været med tøjskifte kvarter. Men det er sådan, det er. Det er another day at the office.